Vi havde musik, og det var rigtig sjovt. Og vi sang 2 sange. Den ene det var en brasiliansk sang, der hed Aguatiba. Ja, den var sådan lidt speciel, kan man godt sige, men det var meget god. Og så var der så en anden sang, som var indianer med tøsdrengene. Den sang, det var sjovt også. Står på en klippetop, da der kommer solen op, og når tårer ud i luften, går en kold og klar. Hesten snuser til dit hår, følger med dig når du går ned til byen ud af skoven, hvor du kommer fra. Indianer, søn af alt der gror, venner ild og jord. Indianer, kalder du på mig. I køkkenet blev der bagt en hel masse fantastiske kager, som smagte rigtig godt. De var rigtig sjove til billederne også. Og det var en helt fantastisk oplevelse, så jeg synes det er noget, at der kan anbefales at lave derhjemme en dag til Nøs Kaffebord. Det er godt. Ja, her er mig og Lasse så ved at pensle. Du laver sgu da ikke noget. Lasse pensler, hvor jeg står og kigger på, at han pensler med æg. Nødder og perlesukker. Ja. Som et dyr imellem stammer, hviler du forbi. Ved du ikke ligner mig? Det er fusk lige fra starten af, ikke også? Prøv at se her, låget kan skrues af, og den der dævel kan pilles op for. Prøv at se det der, det skal der være. Og så skal de helst komme til at se sådan her ud, alle sammen. Og så skal den der bitte ud der skæres af. Okay, det kan jeg jo.